Ulrik. Det er jeg. I vinder 2-1 over Lyngby. Kan du ikke lige løbe os igennem, hvordan du oplevede kampen? Jo, jeg synes for så vidt, at det var en fin første halvleg, godt stykke hen ad vejen. Vi havde jo et lidt spændende offensivt mandskab sat sammen en dag. I kunne også se, at der var nogle af positionerne, der var besat af nogle typiske offensive spillere, specielt helt uden på venstre vinkbak, gjorde jo også, at man kan sige, udtrykket fik tyngde til den offensive side. Og det synes jeg også, man kunne se i kampen. Vi havde et par gode boldspillere i midten, som indimellem fik sat nogle gode ting sammen, både Greve, Kappis og Oscar. Og så fik vi sendt nogle raketter afsted op foran både Karl, der lå og trykkede lidt på dybden sammen med Hedlund. Kvist bød sig til på den sidste del sammen med Bos også. Så der var egentlig mange fine ting, synes jeg, i løbet af første halvleg. Så skifter vi jo to af de etablerede i halvlegen, og det bliver lidt mere urytmisk i anden halvleg. Vi får også et par unge spillere ind, hvor det var tydeligt at se til sidst, der slåsede vi lidt med at komme helt i bund med det. Ja. Du nævner selv Hedlund på den her venstre vingbak. Hvad var tanken bag det? Altså, er det en position, I tester ham af på? Nej, man skal ikke ligge mere i det. Sagen er den, at vi har mange offensive spillere, som skal have sin spilletid her, også på reserveholdet, og Hedlund har jo spillet den før. Og på den måde, som vi kan man sige, skruede de taktiske positioner sammen på i dag, der passede det rigtig fint med Hedlund. Specielt når vi kunne sætte ham op på det høje brede punkt i vores offensive del af spillet, og så kunne Oscar ligge og droppe lidt ud og få nogle lidt mere, kan du sige, nogle positioner, der lå lidt mellem linjerne i stedet for. Så overall er det jo en position, der passer ham godt, hvis han spiller den offensivt. Mm. Og kunne måske være noget, vi kunne sætte i spil også på Superligaen på sigt, må vi sige. Og det samme med Schack i den anden side, eller? Ja, det er præcis. Vi prøvede jo Schack op i Nordsjælland på samme måde, hvor da vi præsenterede det for ham, der kiggede han jo lidt og sagde, skal jeg spille wingback, men vi fik jo formuleret det for ham, at det er jo en offensiv wingback, han skal spille. Når vi angriber, så er han jo helt op og tryk på den sidste linje, og så i den defensive del vil det jo typisk være et fremadrettet højt pres, der skal sættes ind. Så med tre velfungerende stopper, der også kan dække lidt bredt bag ved ham, så kan det sagtens lade sig gøre at spille med nogle rigtig offensive folk på de positioner. Så det er jo positivt og spændende. Ja. Og det ligner jo i virkeligheden lidt det, der er sket med Bo som indsager, også som man tidligere angriber på Superliga-holdet, der er blevet omskolet til de her wingbacks. Ja. Og Carl Bjørk har scoret sit første mål i dag. Altså, hvordan ser du hans komme ind på det her Brøndby-hold, og hvad betyder det for ham at få den der, hvad hedder det, berømte byld prikket rundt på? Ja. Nå, men sådan tror jeg, det jo gør sig gældende for alle angriber, inklusive Carl. Carl havde en, synes jeg, stærk start faktisk i Nordsjælland. Jeg ved godt, at han måske kan blive på highlight-siden, huske lidt for, at der var et par afbrænder deroppe, men grundlæggende så gav han noget til vores spil. Han har jo noget fart i sine fødder, kan godt lide at trykke på dybden, som kan give nogle fine muligheder i spillet, men jeg tror, det var godt for Carl at få den tab ind i dag, der ligesom fik, som du sagde, prikket hul på byen. Sådan vil det jo være for alle angriber. Ja. Og kan du så lige i spille samme formation i dag, som vi har set i Superligaen også de sidste par gange med den her egentlig angriber, så to tiere? Ja, tiere kantangriber, ja. Kan du ikke lige sætte lidt ord på, hvad det er, den giver? Jo, man kan sige, til det spillermateriale, vi har til rådighed. Ja, altså man kan sige, vi sætter det jo godt sammen med de typer, vi har, og prøver at kan du sige, finde de positioner, der matcher dem bedst. Når vi spiller med Hedlund på venstre vingbak, giver det god mening at få Hedlund højt i banen og bredt, og Oscar kan så droppe lidt ud og spille lidt mere i mellemrummet eller mellemlinjerne. Men generelt set, så gør det jo, at vi har jo et overload inden centralt, der kan sætte noget tryk fra centret af banen, men så også har vi jo mulighed for at sætte noget fart på den sidste linje specielt. Både i centret af banen med den nier, hvor Carl så satte den i dag, men også på de brede punkter, hvor Brug som Mensa jo startede, og så nu, hvor Mensa er gået ud, skal vi så finde en anden løsning på den venstre side. Men det giver nogle muligheder for at trykke tre på den sidste linje, men samtidig holde et stærkt centrum, hvor du har mulighed for at kombinere ind igennem. Ja, og så lige en sidste ting her. Fordi nu har Hækheim jo karantæne de næste tre kampe. Frederik Alves var ikke med i dag, og Peter Pjør var heller ikke med. Har du status på det tre? Ja, desværre gik Frederik ud med en lille smule muskel. Ja, det var noget irritation her efter træningen forleden dag. Det er ikke noget, der er alvorligt, men det var i hvert fald nok til, at vi ikke ville tage risiko på kampen i dag. Derfor var Frederik ikke med i truppen i dag. Ja, og Pjør er bare ikke blevet klar? Pjør arbejder vi stille og roligt langsomt fremad, så det er årsagen til det. Ja. Tak for det, Pjør. Velkommen. Det er godt.